Det jeg har mødt, det er, at rugby er meget opfattet som en hård sport. Hård og voldsom. Og en farlig sport. Hvor man kommer til skade. Rugby er mere en mandesport end en kvindesport. Man skal kunne noget specifikt som en mand. Det er virkelig ikke sandheden. Jeg forstår godt, folk de tænker, at man kommer mere til skade ved rugby. Der er jo en chance i alle sportsgrene. Og det er slet ikke så skræmmende, som du tror. Jeg spiller rugby, fordi det er en meget inkluderende sport, hvor du bruger dit hoved, du bruger din krop, du kommer i god form. Det er et sted, hvor jeg plejer at kunne komme ud med mine aggressioner, og det er mit frirum. Det er der, hvor jeg føler, at jeg kan være 100% mig selv. Jeg får en stor glæde ud af sporten. Jeg går altid herfra med et smil, og det er noget, der gør, at jeg også har meget mere overskud i min hverdag. Det kan være en hård dag på arbejdet, det kan være meget, du skal huske. Men så snart du træder ud på banen, så glemmer du alt. Så går det op for dig, sådan, hvor lettet man egentlig er lige pludselig. Fordi alt det der for arbejdet, det er forsvundet. Så er der også det sociale. Vi får automatisk et tæt bånd. Der er bare en synergi, der er en kærlighed, der er en respekt for hinanden. Netop fordi, at vi er så afhængige af hinanden på banen, og fordi man bliver så værdsat, uanset hvem du er, eller hvordan du ser ud, eller hvilken øl du kan lide. Man behøver ikke at skulle kunne noget specielt, inden man kommer. Man lærer det hen ad vejen og udvikler sig. Jeg tror faktisk, rugby er den sport, hvor fleste startede uden at vide noget som helst. Nu havde jeg ikke selv prøvet at spille rugby før, da jeg startede. Og jeg kendte ingen af reglerne, og så kom jeg til nogle prøvetræninger, og der var folk mega gode til at tage imod mig og hjælpe mig med at lære reglerne, i og med, at det er sådan lidt svært, når man ikke kender til sporten. Does that make sense? Jeg synes, der mangler kvinder i rugby-sporten, ja. Både i Aarhus, men også sådan generelt i sådan hele Danmark. Vi har ikke særlig mange hold. Det er en sport, der sådan får ret meget sådan anerkendelse på verdensplan, så det er faktisk ret ærgerligt, at sporten ikke er mere udbredt i Danmark. Rugby er meget opfattet som en hård sport. Og en farlig sport. Det er en sport, hvor man kommer til skade. Det er virkelig ikke sandheden. Jo, inde på banen, der giver man den gas. Den er hård ved kroppen, men det er også en sport, hvor der er stor fokus på at holde den godt trænet, hvilket er derfor, at vi også kan holde til det. Jeg synes ikke selv, at det sådan er en voldsom sport. Der er ikke flere skader blandt vores spillere, end der er på f.eks. håndbold eller fodbold. Jeg har for eksempel spillet i 16 år, og jeg har kun 2 skader, og det er 2 ankelskader, og det var sådan meget uheldigt, og sådan lidt tilfældigt også. Så jeg forstår godt, at folk de tænker, at man kommer mere til skade ved rugby. Der er jo en chance i alle sportsgrene. Rugby er en hooligansport for gentlemans. Men det er samtidig også en sport for alle. Det er ikke fordi, at man skal kunne noget specifikt som en mand. Det er lige så meget en kvindelig sport, som det er en mandlig sport. Vi ligger jo ikke på højt niveau. Vi vil jo bare gerne have det sjovt at spille bold med hinanden. Så er man sådan klar. Ej, vand. Nu skal jeg blive lidt i tvivl om, hvor lang tid jeg har spillet. Jo, det var 2,5 år. Ja, jeg har spillet 2,5 år nu. Jamen, jeg har vant til at sidde derovre og tænke, jamen, vi skal jo også nå at høre færge, og hvis vi så lige...